Jeg hedder Kate, og jeg er 24, og jeg har haft HS, siden jeg var 10. Der gik cirka 3 år, inden jeg fik min diagnose. Og min HS, den er primært placeret i armhulerne og i lysken. Og efter i de senere år har den også spredt sig til ryggen og maven og brystet og lårene og ansigtet og nakken. Da jeg første gang var til lægen med HS, der vidste min læge ikke, hvad det var. Men jeg blev sendt videre til hudlæge, og så blev der taget hånd om det derfra. Hvis man opdager, at man har byller, så er det min helt klare opfordring, at man skal få snakket med nogen om det. Højst sandsynligt er man ikke særlig gammel, når man opdager, at man har noget af det her. Så fortalte det til sine forældre, og så man ligesom kan komme i gang med at blive undersøgt, fordi jeg skal gå med det alene. Det skal man ikke. Det var en helt ny verden nærmest at finde ud af, at der er andre også. Alle de der problematikker, man til daglig går med bandager og alt det der, som er i ens hverdag, og kan vende det med andre, og det har gjort en kæmpe forskel.